Hej YouTube, og det er mig. I kan se, at overskriften på, at der står Battlefield, fordi jeg har fået Battlefield. Det er ret cool, og det er sådan lidt sjovere end Black Ops 2, fordi man godt kan køre bil og sådan noget, ligesom jeg gør lige nu. Og så kan man jo også lige skyde og sidde herude. Og ja. Og så har jeg tænkt mig at lave en troll-video med det også, sammen med en af mine venner, der hedder Lav. Ja. Han har sgu også noget, ligesom har. Men lige nu der spiller vi Battlefield, og det er cool. Og så vil jeg lige forklare, hvorfor at jeg ikke lige har fået lavet en video her for et stykke tid. Min computer gik i stykker, og da jeg lavede den der Minecraft Hunger Game, hvor jeg kom til, jeg skulle alt for højt op med lyden. Så det var ærgerligt, men altså, så går den bare ikke i stykker. Så går jeg kortspiller den, og så skal jeg ned til revision. Og nu har jeg været dernede i 2 uger. Og så fik jeg tilbage igen, og så nu kan jeg lave videoer igen. Ja, jeg kan jo ikke lave videoer uden computer. Kan du lige med? Skal du med? Kom der, here we go, kom så. Yeah, come on. Yeah. Okay, så går vi over til det herovre. Here we go. Okay, hvis vi bare have det her flag. Hvis vi spiller Battlefield, så ved jeg ikke, hvad det er på. Men ellers så går det bare ud på for alle flag. Oh my god, oh my god. Nej, der er nogen, der skyder efter mig. Fordi... Fuck. Oh my god. That is not good. Nå. Så... Skal vi på en helikopter? Okay. Men nu har nogen flyve. Jeg vil gerne lige... Ja, okay. Nu sidder vi inde i den her helikopter. Sammen med en bagpå, som der styrer. Og ja. En rigtig kommentator. Ja, så sidder vi herinde, og der er en rigtig god udsigt, synes C-Gamer. Ja. Okay. Indtil videre så altså min video har ikke været rigtig noget særligt indtil videre, synes jeg ikke selv. Der vil jeg gerne prøve at komme med noget troll-video, det kunne være lidt sjovere. Bare sådan noget. Og så er det det. Oh my god! Jeg sidder og vælger. Så var der kommenterer, så fuck. Bad luck. Ja, det har du ret i. Gas. Nej, nu kan det med en bil. Altså min yndlingsting, det er en bil. Så jeg tror, jeg tager en bil herover. Yeah. Og ja, så vi kan blive bror. Jeg havde nok ikke øget for meget, men det er fucking mere. Jeg synes, at jeg godt kan få nogle venner med. Det er rigtig cool. Så kører bussen. Nej. Ham der køber rundt i sin kage. Fuck. Jeg håber, vi slivede ham der. Oh my god, hvad laver jeg? Okay. Die, bitches. Okay, oh my god, oh my god, oh my god. Okay, vi laver bilen. Så. Vi kan godt. Ja. Oh my god. Oh my god. Your team lost. I won. Lost. Jeg var til lost. Nå. Men det var den her video. Og der vil nok komme mange flere sjove videoer end den her, fordi den var ikke så sjov igen. Så ses.